Streng stil. Den tidlig klassiske stil i græsk kultur, cirka fra år 480 til 450 f.Kr. Den er kendetegnet ved, at vægten i kroppen, i modsætning til tidligere, er forskudt fra det frontale, og at ansigterne kan gengive følelser som raseri, seriøsitet eller sorg. Symmetrien forsvinder. Der er kraftig hage, tunge øjenlåg, kvinder i peplers, langlemmede følelsesladede udtryk. Den arkaiske smil forsvinder. Og udskiftes af det strenge, stærke, rolige og ophøjede stil. Søgen efter bevægelse. Det er bevægelse i kroppen, der er tale om, det vil sige drejninger og skridtstillinger. Det er ikke sikkert, at den afbildede figur udfører en handling, men kropsbevægelsen viser, at figuren har gjort det eller skal til at gøre det. Tøjet er blevet yderst detaljeret, dog følger der dog ikke rigtig personens krop. Gavlskulpturerne på Zeus-templet i Olympia fra ca. 460 f.Kr. er hovedværker i denne stil. Poseidon eller Zeus fra Artemision. Det er en græsk, tidlig klassisk kultur fra ca. 470 til 460 f.Kr. Det vides ikke helt. Originalen findes på Nationalmuseet i Athen. Poseidon eller Zeus fra Artemision er en 2 meter høj bronzestatue fra ca. 460 til 470 f.Kr. Den er opdaget i 1928 i et skibsvrag ved Kappe Artemision. Man er i tvivl om, hvorvidt statuen skildrer Zeus eller Poseidon. Så manglende genstand, som statuen har et greb på, ville det have været et lyn ved Zeus eller træforken ved Poseidon. Modellen ser realistisk ud, da kroppen ikke er en symmetrisk stiv position, men en detaljeret, muskuløs og afbalanceret en af slagsen. Kunstneren stræber efter bevægelsen kontrapost. Vægten ligger her på det ene ben, med deraf følgende hældning og drejning i kroppen, hvilket er et typisk træk i tidlig klassisk tid. Modellen er nøgen og bar. Håret er tætsiddende som en hue, men fyldt med detaljer. Øjnene er store, mørke og tomme. Ansigtet har en kraftig hage, og mimikken gengiver følelsen af seriøsitet og koncentration, som om modellen sigtede efter noget bevidst. Med det opfølgende blik og koncentreret position står statuen alene på en platform, hævet over alle, klar til kamp, som den almægtige Gud han var. Diskoskasteren. Diskoskasteren er dateret ca. 460 til 450 f.Kr. Det er en antik græsk statue. Den er lavet af billedhuggeren Myron. Diskoskasteren forestiller et menneske, en atlet, som kaster en frisbee, som det hedder på nudansk. Statuen er lavet af original bronze, men senere er der blevet fremstillet en marmorkopi. Det skal selvfølgelig forestille en mand. Statuen er næsten perfekt. Der er kun få fejl, så det er tydeligt at se, at den ikke er særlig slidt. Håret er kort klippet, ansigtet er udtryksløst, viser ingen former for følelser. Hovedet er meget simpelt, uden nogen form for følelser, lige så. Han er nøgen. Cirka 450 f.Kr. Nej, det siger jeg ikke lige meget. Den bevægelse Myron stræber efter ved diskoskasteren er kontrapost, hvor vægten ligger på det ene ben, med deraf følgende hældninger og drejninger af kroppen. Vognstyren fra Delphi. Statuen kan dateres tilbage til omkring 470 før vores tidsregning. Motivet viser vognstyren, som fremviser sit sejrende 80-mand. Den sejrige vognstyr afbildet efter løbet stående på vognen, der nu holder stille. Ud fra basisblokket kan det ses, at forspændet var præsenteret Anface. Vognstyren er omkring 180 høj. Han er iført den traditionelle lange vognstyrdragt Xystis med højtsiddende bælte. Dragten var hvid, hvilket ikke fremgår af bronzen med historiske fakta. De lange parallelle folder giver ham et søjleagtigt roligt præg. Ansigtet er en aflang oval. Om det korte hår er Taenia, sejrsbåndet. Håret er stærkt stiliseret, fordi hår er noget af det sværeste at gengive naturligt. Vognstyren er typisk for tidens stil, det alvorlige, koncentrerede ansigtsudtryk, hovedformen med det kraftige hageparti. Han er meget seriøs og rolig i sit udtryk. Hans ben er for lange i forhold til hans korte overkrop, selvom bæltet sidder højt op.
Han er værdig og rolig i hans holdning. Der er ikke lagt vægt på overflødige detaljer, det vil sige en streng opbygning. Hvis man kigger godt efter, er der ikke 2 folder i dragten, der falder ens, men det passer så godt sammen, at man generelt ikke lægger så meget mærke til det. Hans ansigts lette asymmetri og den slette drejning mod højre viser, at han var beregnet på at blive set i trekvarts profil.